venstre 2. Når en gang kommer han ned. Okay. Venstre 5. Højre 5. 105 top lige ud. 40 til en venstre 3 lang. Venstre 3 lang. Så er der 100 top lige ud. Og så er der 100 til en højre 4. Og så er der 200 til skov og chikane. Skov og chikane. Det har vi her. Og så har vi 100 til en venstre 4. Venstre 4. Og så har du venstre 4, ja. Ja, til en højre 5. Ja. Og så hop ud, lige ud. Højre 3. Venstre 4 lang. Venstre 3 hernede. Højre 3 kommer her. Ja, okay, jeg kom for langt. Ja. Venstre 3. Ja. Og så har vi 100 top. Venstre 2 plus. Et øjeblik. Venstre 2 plus. Det hernede. Ja, højre for lang. Og så har vi 60 top hold. Ja. Jeg skal lige skifte side. Ja. Sådan. Ja. Bare læs. Ja, og så har vi 200. Bare læs, så skal jeg nok sige, når vi er der. Venstre 2. Top lige ud. Og så har vi... Venstre 2 ved ny omgang. Ja, ny omgang. Nå ja, jeg har kørt en gang for meget. Ja. Så har vi 100 top lige ud. Okay. 150 top. Og så efter toppen er der til lige ud hold venstre. 150 top højre 4. Top højre 4. Det her. Ja. Venstre 3 lang. Så har vi en 60. Den lukker til venstre 3. For helvede. Højre 3 over top. Ja, højre 3 over top. 60 venstre 4. Lukker til venstre 3. Lukker. Så har vi højre 3. Højre 5. Til venstre 5. Og så har 150. Top højre 5. Nej. Ja, 150. Top til højre 5. Det er her. Sådan der, ja. Og så har vi højre. Okay. Højre 5. Så har vi til 150 til en chikane. Kommer der en chikane ind et eller andet Sidste sted? top højre 5. Ja. Med sidste top højre 5. Led efter det. Det er her. Så er jeg kommet for langt. Ja. Ja. Så led efter en chikane. Der kommer en chikane snart. Ja. Har du fået en chikane? 150. Jeg har en chikane. Okay, godt. Hvad hedder den? Jamen, den hedder så ind til venstre. Så hedder den 300 top. Ja, den er her. Så har jeg 300 top ved hus. Det er heroppe. Sådan der. Så har vi top ved hus. Højre 5. 250 til et vejskilt i højre side. Højre 5 over top. Og du læser bare videre, selvom der kommer en chikane. Der kommer en chikane her. Ja, det gør der. Ikke også? Det er det der sjove der. Ja, det er rigtigt. Og så kommer der det lort dernede. Yes, ved skiltet 250, men der har vi så den der sjove chikane. Eller vi skal til en venstre 2 tilbage. Venstre 2 tilbage. Ikke? Og den går i en venstre 5. Den går i en venstre 5. Venstre 5. Ikke? 50 top lige ud. Hold venstre. Hold venstre. 100 top lige ud. Ja. Ja. 60 højre 2 til venstre 3. Højre 2 til venstre 3. 60. Venstre 4 bliver den næste. Og så har vi venstre 5 ved hus. Venstre 5 ved hus. Ja. Og så har vi venstre 5. Ja. Og så har vi 150 top. Ja. Med højre 5. Der skal vi ned. Jeg går herhen. Ja, så 150 venstre 4. Ja, det er her. Venstre 4. Ja, og så har vi en venstre højre 2. Så har vi byskilt lige ud. Byskilt lige ud. Ja, og 100 efter byskiltet venstre 3. Og den er lang, så vent lige lidt med den næste. Den er lang. Det er den der venstre 3 lang her. Og så har vi 60 til en venstre 5.
Og så har du 200 til en top, venstre 5, 200 til en top, venstre 5. Og så har vi 80 til en top lige ud. Og så har vi 60 til en venstre 3. Det er 60 til en venstre 3. Og så har vi 100 top lige ud. Og så har du 350 til chikane ind for venstre. Den kommer heroppe. Ja. Chikane. Og så er der 100 til en højre 5. 100 højre 5. Og så har vi 100 til en venstre 3. Og så er der en højre 2 til en venstre 3, og så en højre 2. Højre 2. Det er her. 150 top lige ud. Og 150 til en højre 5. Og så har du højre 4. Chikane 1 venstre. Der har vi hernede. Så har du 150. V4, venstre 4 plus. Venstre 4 plus. 200 til en højre 4. Først kommer der en venstre 4, så kommer der en højre 4. Og så en venstre 5. Højre 4. Og der kommer en chikane. 100. Højre 5. 150 top lige ud. Og så skal vi til en venstre 2. Ja. Sådan der. Ja, og kom og hold på. Venstre 3, kom her. Ja, venstre 3. Her. Og så kommer vi op til skoven. Der har vi en top og en chikane. Ind på venstre. Den har vi hernede. 100 til en venstre 4. Venstre 4. Venstre, kommer der en venstre 4 igen. 60. 60 venstre 4 til en højre 5. Så 60 top lige ned. Mod top med lige. Ja. Så ej, nu skal jeg lige over. Ja. Sådan der. Ja. Højre 5. Ja. Venstre. Hvor er vi henne her? Venstre 2. Venstre 2. Venstre 2. Ja. Så har vi... Nej, jeg er kommet lidt for langt. Der kommer en ny omgang her. Ja, det gør det nemlig. Okay. Det er jo. Så skal vi få en ny omgang. Venstre 2. Ja. Top lige ud. 150 igen top. Og så kommer der 40 til en venstre 3 efter den sidste top. Efter den sidste top kommer der til 40 til en venstre 3. Ja, og så har du lige ud 150 top højre 4. Så har vi en top højre 4 og lige ud venstre 3. Kommer der efter her lang venstre 3 her. Hold da kæft. Ja, venstre 3. Ja, og så har vi til en højre 3 over top højre 3. Ja. Og så 60 til venstre 3, der lukker til en venstre 4. Det er her. Og højre 5. Over lang, over top. Højre 5. Her kommer der en højre. Så kommer der i hvert fald noget bagefter. Ja, der kommer noget højre. Jeg skal lige se. Jeg kom lidt for langt. Nå, hvad sker der der? Der kommer. Ja. Sidste top, højre 5. Sidste top. Højre 5, det er hernede. Er det her? Ja, så er det. Der kommer der en venstre her. 4. Venstre 3, venstre 3. Ja. Og så kommer der noget chikane. Er vi på vej op til? Ja. Det er ikke den der sjove, vel? Nej. Nå, okay. Så har vi her. Ja. 300 top. Ved hus, højre 5. Nej, det er der kommer det der sjove.
Det må være her. Det her. Det er den lige kæde. Så er der 250 op til et vejskilt. Ja, godt set. Ja, og det er en højre 5 ved vejskilt højre side. Kommer der 40 højre 3 til venstre 2. Højre 3 til venstre 2. Og den skal tilbage. Så har vi 50 top lige ud. Og 100 top lige ud. Så har vi 60 til højre 2. 60 til højre 2. Og så kommer der en venstre 4. Højre 2, venstre 4. Venstre 4, der går til venstre 5. Venstre 4, venstre 5. Ved hus. Og så har vi 100 til venstre 5. Så har du 150 top ned, højre 5. Ja. 150 ned. Venstre 4, det er en venstre 4 hernede. Venstre 4, ja. Og så har vi højre 2 her. Så skal du op til byskiltet lige ud. Byskiltet lige ud. 100. Byskilt lige ud. Så har vi 100 efter byskilt. Lang, venstre 3, venstre 3. Der går til en venstre 5. Venstre 3, der går til en venstre 5. Venstre 5. Ja, venstre 5. Og så har vi en 200, venstre 5. 200, og så 80 top lige ud. Venstre 3 plus, venstre 3 plus. Ja. 100 top lige ud. Der har vi 60. Så skal vi ind til en chikane. Ja. Ja, det er så fandme godt det her. Ja. Nu skal vi op forbi transformerstationen. Sådan der, op forbi transformerstationen, og så får vi 100 til en venstre 3. Det er her, venstre 3 her. Ja, og så højre 2, højre 2. 150 top lige ud, yes sir. Og så får vi 150 til en højre 5. Og så får du en chikane, vi render ind i. Det næste. Ja. ...150 venstre 4... ...200 til en højre 4... ...fast en venstre 4, så 200 til en højre 4... ...så har vi 150 til en venstre 5... ...og så har du 60 til en højre 3 chikane, der kommer her... ...sådan der... ...ja, så skal vi bare ned og have den der højre venstre 2... ...og det har vi der... ...venstre 2... Og så har vi 100 højre 5, 150 top lige ud. Og så får vi 40 til en venstre 3 lang. Venstre 3 lang, det her. Og så får du 100 top lige ud. 100 H4. Ah, 100 højre 4, ned til chikane, ja. Den har vi her. 100 venstre 4. 100 venstre 4. Og så har du venstre 4, højre 5 lang. Så har du højre 3, venstre 4. Og så kommer der en venstre 3, venstre 3. Det er der, og venstre 2. Sådan der, og højre lige ud, ja. Og jeg kom for langt. Igen, ja. Det her. Sådan der. Og så kommer de hop der, ikke? Ja, det er fint. Og så kommer en højre, ja. Den er lang. Ja, over top. Og så skal vi til højre mod mål hernede. Yes. Sådan. Så skal vi til højre 2 mod mål. Kom bare, kom. Yes, det er godt. Det er i mål. Bare den, tag håndbremsen, den køler lidt af.